Hvorfor skal kunsten give mening, når livet ikke gør? Ja, det er et mega svært spørgsmål, fordi jeg måske ikke helt er enig i, at livet ikke giver mening. Så derfor så, altså, hvad kan man sige, det paradoks, eller den modsætning, der ligger i det spørgsmål, synes jeg er næsten sådan umuligt at svare på. Men jeg kan måske sige, at kunsten er for mig med til at give mit liv mening. Det er mit job, men det er også noget, der får mig til at sætte spørgsmål ved ting, som jeg måske havde en idé om bare på en måde, og så finde ud af, at det var det ikke. Eller sådan, at det kan være med til at udfordre egne fordomme, for eksempel. Ikke? Eller sådan. Men det er igen tilbage til, jeg synes, det er svært, fordi jeg tror, det er så individuelt, om man har noget i sit liv, man synes giver mening. Om man synes, livet skal give mening. Altså, og hvad, hvilken slags mening? jeg håber... jeg tænker, at livet heller ikke behøver at give mening hele tiden. At det ikke er en konstant. Men at der så er sådan nogle blink, hvor det gør.